været her i 5 år og set på deres menageri. Og de ender helt sikkert på fattigården, ellers kan de skulle kalde mig Mads, hvilket jeg i øvrigt hedder. Skylder jeg måske noget? Næh, himlen vær lovet. Ja, derfor kan vi være gode, lige gode venner for det. Ja, det kan vi sgu godt, men de er sgu en bumfiler, er de. Og terminspengene har de vel heller ikke betalt. Ja, hvor skal jeg tage dem fra? Samme sted som sidst. Ja, det skal de høre, grosser. Vi har haft den samme ballade hvert år. Se, så kommer de derfra. Hvad siger de herre? Hvad siger de herre om at gå en lille tur? Nej. Ja, ja, så kunne vi ende hjemme hos mig på en lille en. Ja, tak, ja. Og en lille smørgås måske. Ja, ja, kom så spag. Nej, jeg vil ej. Ja, sådan gik de mit venstre lår. Nu konen jo død, og det ene med det andet, og sådan. Ja, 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 den kunne de sgu ikke ride på alligevel. Ja, sæt dem nu ned, kraft. Jeg vil tale med dem. Ja, sæt dem ned. Ja. Jeg vil lige spørge dem om noget. Ja, nu må de ikke blive hisse igen. Hvad? Nej, de må ikke blive hisse. Men vil de gifte dem med Pedersen? Hvad fanden er det, han nu snakker om? Ja, vil de gifte dem med Pedersen? Ikke for en million. Ja, der kan de ses lidt. Sig mig, har han gået og sagt, at jeg har lavet øjne til det grantræ? Men ved de nu, hvad har smag? Men aldrig med et ord har jeg. Nej, det siger jeg heller ikke. Men de mente, at kraft, han ville have Sørensen. Det kan de ikke fargå. Sig mig engang, sidder I her og kopulerer folk? Nej, ved I hvad, kraft? Sæt dem nu ned, altså. Ja, jeg sidder sgu ned. Nå, du kan. Ja, altså det, jeg vil sige dem. De mener jo, at jeg skulle gifte mig. Ja, det mener de jo også selv. Ja, og så skulle jeg tage en lille medhjælper, der sådan kunne tage de værste stød i dagligdagen. Ja, ja. Ja, og så er det nu, da jeg har fået en ny centrifuge, og konen der døde, og det ene med det andet, så mente Snild, at jeg kunne være bedst tjent med Pedersen, især da nu hun har... Det er ikke et ord mere, Hasbag. Hvad jeg har tilladt mig at betro dem i et anfald af venskab, som de ganske vist ikke tror på. Det kan jeg ikke tillade spredes for alle binde. Nå, kalder de mig en vind? På ingen måde, herr Kraft. Absolut ikke. Tal ikke, Geo. For deres egen skyld. Måske kunne de gå glip af hele deres rige fremtidslykke. Når vi bliver enerum, så skal jeg forklare mig nærmere. Ja, ja, men jeg kan sgu da gå med det samme. Nej, nej, på ingen måde, herr Kraft. Absolut ikke. Nej, nej, så sæt dem nu ned, Kraft. Vil ikke have et lille glas i døden? Ja, det er sådan i al tarvelighed. Ja. Nej tak, jeg bliver jo syg, ved det godt. Nå, bliver det syg, jeg bliver Nej, men det var det med Pedersen, vi kom fra. Åh, Jesus! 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 Hvad er det? Jesus! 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 Der er det igen! Hvem? Der er det igen! De kommer om i svinget! De kommer om i svinget! Hvem kommer? Jeg så dem ude i køkkenet! Jeg så dem ude i køkkenet! I djævelen skinner ben, velkommer! Politiet! Politiet! Ja, politiet? Jeg har intet ondt bedrevet. Hvad fanden skal de her? Ud med dig! Jeg tager ikke være ud at læse! Sluder! Hvad sagde jeg i aftes her på barter? Må ikke de kan give lidt henstand? Er der ingen, der skal ud og tage imod? Ja, men det er ikke lille p. Det er så mange andre lange mænd for. Hvad salder mig? Hør, er der renterne igen, monstro? Naturlig. Og pengene, er de samme sted som sidste år? Nej, jeg har set efter. Har proprietæren ikke pengene? Nej, jeg har ikke. Bare de kunne give lidt henstand. Nu kommer de. Hvad sagde de, den herre? Hvad sagde de? Ja, herre proprietæren. Bag til stede. Ja, her sidder han. Ja, så jeg kommer fra kreditforeningen for at indkræve de for
juni til min resterende renter. Jeg har skrevet den her. Kreditforeningen mener ikke længere at kunne tage hensyn til deres skrivelser. Åh, herre Gud, bare jeg kunne få lidt henstand. Den allerede ydede henstand anses af foreningen at være tilstrækkelig. Ja, så betal dog, mand. Jeg har dem ikke, kraft! Og så har de flået mig levende, så har jeg dem ikke! Ja, så må jeg desværre beklage at måtte gøre udlæg i gården. Hvis jeg nu stillede sådan en lille kaution, sådan en 14-dags tid, eller sådan deromkring, ja. Så jeg udbede mig navnene på deres mulige kautionister. Ja, jeg skal med fornøjelse give mit navn og æresord. Ja, og så går også kraft. Hvad? Nej, ikke om jorden så forgår. Jeg kan godt lide dem spag, men når det kommer til penge, så ikke over en dørtærskel. Har de muligvis andre? Nej, ikke sådan lige ved hånden, nej. Nej, jamen, så må jeg desværre skride til forretningen, min herre. Vil have fuldmægtigen først være så god at sige, hvor stor summen er? Ja, så er der jo min lille Pedersen, hende har jeg nær glemt. Min lille husholder. Ja. Summen? Ja, hvor meget er det, de skal have af proprietæren? Det har jeg her. Det er 425 kroner og 36 øre, inklusive påløbende omkostninger. Værsgo. 1, 2, 3, 4 og 50. Værsgo, herre fuldmægtig. Her er 450 kroner. Jeg skal altså have 24 kroner og 64 øre tilbage. Det er i sandhed en fænomenal kvinde. For satan, ja. Har man ville holde os for nar, ligesom i fjor? Nej, det vil da Gud. Nej, husk, de skal have penge tilbage, lille Pedersen, ja. Og det er altså deres mening, at ville betale er proprietærs base gæld til kreditforeningen. Naturlig. Ja. Hun er en type, hva'? Ja, så god. Skal de have penge tilbage? De kommer her. Sådan her. Sådan. Ja. Og kvitteringen. Ja, tak. Nå, den tager de. Ja. Jamen, så er vi færdige for denne gang. Farvel og undskyld. Ja. Og jeg vil ikke sige på gensyn. Er der ikke noget, men jeg må byde fuldmægtigen sådan et lille glas hvidt øl, sådan i al tarvelighed. Nej, tak. Og nu går vi hjem til dem her, kraft. For nu begynder de betydelige ting at finde sted. Nå, mener de, at de bliver... Jeg tror det. Nu er den gede kogt. Min lille husholder, min lille husholder, ja, se, Snil, han mente jo, ja, han sagde jo, åh, herre Gud, og deres særlige onkel er død, ja, ligesom konen, ja, den vej skal vi jo alle, ja, og så nu står de jo helt ene i verden, ja, det gør jeg også, ja, og jeg har fået en ny centrifuge. Og de har også lidt til bedste, ikke? Skal vi? Det er jo... Nu er det sket, ja. Vi skal få det godt sammen. Ja, ja, de har tabt kvitteringen. Ja. Nej. Nu går vi begge to hen og kigger lidt i chatollet. I chatollet? Ja, ja. Ja. Jeg så godt før, da herrene var her, hva'? Så! Luk nu op, nøglen ligger i venstre bukselomme. Ja, men... Ja. Og så pengekassen. Kan han huske, hvor han havde gemt pengene i fjor? Ja, men Pedersen, jeg ved godt, de er der, men... Nu lægger jeg kvitteringen i stedet for. Det er jo det samme. Nej, det er det ikke, for det er ikke kontanter. Så, nu er det ordnet. Værsgo, her er nøglen. Har de nu fået rigtigt tilbage?
Jeg er vant til at have orden i mine regnskaber. Ja. Du skal se, hvor godt vi får det sammen. Tror de, Lille Pedersen? Jeg hedder Dagmar. Kom, lad os sætte os lidt. Ja. Kæld lidt for mig. Min søde. Sørensen! Ja! Er hun også forelsket i mig? Nej. Men hun sagde, at hun ville få kraft, før jeg fik dig. Georg. Ja. Kvinden smykker huset som en ranke. Ja. Må mig og Inger så. Ja, der tager det så fortrinligt ud, frøken. Skulle jeg ikke hellere sætte den over på bordet? Nej, på ingen måde. Men hvis de har lidt litteratur, hvad siger her? Bøger. Bøger, ja. Ja, jeg har et par almanakker og nogle prædikner. Fortræffeligt. Noget for enhver smag. Ja, så kan jeg lægge min roman herind. En fortrinlig bog. Læser de aldrig romaner, frøken? Jeg har andet at bestille. Fy, man må ikke lade hånd om litteraturen. Jeg skylder den meget. Den uddanner ens sprog og åndsevner. Så, nu er skærmen færdig nu. Hvilken hygge, der kan ligge i højrødt. Ja, det ser godt nok ud. Ja, ikke sandt. Men det gør stuen lidt mørk, synes jeg. Den skumrer salon nådige. Tænk dem at sidde herinde midt i vinteren med Georg i deres hånd. Og udenfor, der bruser vinden, og sneen virvler. Men herinde, der pludrer kun de små stemmer. De sagde vel ikke noget over hos Krafte, som hvorfor har skulle være selskab? Nej, naturligvis ikke. Jeg bad dem om at gøre os den fornøjelse, og dermed basta. Jeg tror, Sørensen revner med et knald. Ja. Har de haft disse sager liggende længe? Ej,
Ja, dem har jeg samlet på i mange år. Ja, jeg har jo altid tjent hos ungdagene. De skulle skamme dem, skulle de. Ja, at de sådan lader Jensen sidde. Men jeg har jo intet, hvortil vi kan hælde vores hoveder. Vi fik som et nok føde, når vi slog jer sammen. Hun tjener jo penge. Ja, men jeg ønsker ikke at spise nådsens brød hos min hustru. Åh, det er vist ikke det, der er i vejen. Nej, de har ret. Det er ikke det alene. Til dem vil jeg betro mig. Men jeg frygter ægteskabet. Jeg lider heller lidt nød og savn på åben vej, end at sidde lænket i hymens, ganske vist rosen, men dog lænker. Det er jo dumt, når konen er i stilling. Ja, dumt eller ikke. Jeg tager konsekvenserne. Det skulle bare være mig, der havde haft et barn med dem. Jeg beklager dybt, at det ikke er tilfældet. De er altså et sludder chatol. Ja, apropos chatol. De husker vel altså vores aftale? Hvad for en aftale? Skabet derinde. Ah, det er jo ikke mit. Nådige. Det kan vi tale om senere. Det kan vi ikke tale om senere. Sæt nu og spag har solgt det til baronen. Baronen var hist. Baronen var her. Holdt jeg ikke mit løfte til dem i går? Jeg spørger bare. Jeg tillader mig at spørge. Og det er for sidste gang. Hvad havde de været uden mig? Tror de? På ingen måde. Men det står vel endnu min magt at få dette sejrsmonument flyttet. Ja, værsgo. Vil de rokke ved min tro på kvinden? Gør det ikke. Det er den sidste illusion, jeg har tilbage. Ser de, da jeg tilbød dem vores lille gensidige håndsrækning, så var det dels for at hjælpe dem over deres hindringer, og dels for at undersøge, om et rygte, der var kommet mig fra øre, var sandt. Ja, det er for et rygte. Jo, ser de, frøken. Det forlød, at de var uoverholdende. Man kunne ikke feste lid til dem. Ja, de var slet og godt en tvetydig karakter. Hvem har sagt det? Ja, jeg. Han tabte som kraven. Men da hr. Spag i formiddags ville basunere ud til hr. Kraft om deres arv, tvang jeg ham til tavshed. Han indså først ved min mellemkomst, at hans viden om arven kunne kaste et latterligt skær over deres fælles kærlighed. Hvad skulle Kraft også have det at vide for? Nej vel. Og nu er det så, jeg mener, at hjælper de mig ikke til skabet, så... De er en snedig redsnit. Ja. Man er jo som livet danner en, frøken Petersen. Men hvad tror de? Hvad tror de, deres Ageo ville sige, hvis han ville knys om vores lille mellemhandel? Brylluppet, det ville blive udskudt på ubestemt tid. Tror de? Og Sørensen, hun ville smile triumferende. Ak ja, kære frøken. Hvorfor tvinger de mig til at sætte hårdt mod hårdt? Jeg er som voks og smør, når de tager mig med det gode. De hjælper mig altså til skabet. Ja, det er jeg jo så nødt til. Frøken, deres hånd. Ak, om hjertet fulgte med. Det kan man hjertespille. Nå, men vi skulle også sørne os en smule, inden gæsterne kommer. Ja, klokken er mange. Men de har jo ikke andre klæder. De har jeg ganske vist ikke, nej. Jeg tænkte på at låne lidt af proprietæren. Ja, så de kommer nok til at nøjes med et skær. Bevares. Ja, men så må vi hellere... Og så var der brøgerne til bordet, ja. Ja, jeg her er mit bidrag. Og kende den her fortræffelige roman. Nej. Hvad hedder den? Vi kom Tessens Hævn. Roman i 5 dele. Ja, det her er desværre 5. del. Jeg har slut de 4 andre. Og jeg forsikrer dem, frøken. Når jeg har sådan en roman, sådanne forfattere, de burde efter min mening hædres med et fælles måltid, ligesom i oldtidens Rom. Nej, her er en side, de skal høre. Natalia ligger på sit leje. Så har jeg været min runde, har jeg. Ja, tak lille Pedersen. Tak. Vil I hænge den ud? Ja, men luk døren.
Hvad er det, de læser, Sne? De ser så fornøjet ud. Er det en kogebog? Hvad er det, de siger? Jeg spørger, om det er en kogebog. En kogebog, hr. Spæ? Nej, det er en roman. Et litterært værk af rang. Hvad er de gardiner kostet, lille Pedersen? Nu må du virkelig huske at kalde mig Dagmar. Åh, ja, det er sandt. Dække. Er frelsemanden kommet tilbage? Ja, han er nede og malke. Det kunne han da godt have sagt til mig først, synes jeg. Jeg sagde, at han skulle stille korn i køkkenet. Så du det nok. Så du giver modsat ordre, lille Geo. Det må du ikke. Jamen, så får han jo ikke nogen respekt for mig. Jo, det gør han som nok. Om jeg vil alligevel bede dig at være en anden gang. Ja, herregud. Nå, skal vi have vin til souperen? Vin? Ja, det var lille Peter. Dagmar, ja, hun mente, ja, jeg vil hellere have en bajer. Nej, der må jeg nu holde med frøken. Ja, ikke sandt. Man har da kun forlovelseskilde én gang. Ja, man burde kun have det én gang, ja. Men nu må vi virkelig ind og klæde os på, og jeg må først ud til maden. Gåsesteg, ja. Ja, gæsterne kan vi snart arrivere. Ja. Snit vil gerne låne dit skærf, for han siger noget... Ja, noget epivok, ja. Jamen, hvad skal jeg så have på? De må uvilkårlig i livkjole. Ja, Spag, du ser så yndig ud i kjole. Jamen, kraft, han har ikke nogen. Hvad gør det, fordi en bondemand ingen kjole har, kan proprietære dig godt. Ja, lille Geo, så tager jeg min silkejakke på. Hvilket statligt par i to. Hvor sønt, hun vil glæde. Og så min vest. Naturligt. Ja, sådan. De bør da vise at denne bondemand, at klæde skaber folk. Gør det nu, lille Geo. Ja, i Guds navn da, ja. Ja. Hvor sønt, hun vil glæde. Nu kommer de fremmede. Jeg hører kraft. Ja, og Sørensen også. Forsvind her smag. Fjern dem. De må ikke ses før tiden kommer. Snil. Snil, jeg kan ikke lige sådan kommandere med mig. Det er dog min gård. Jamen, gård. I, kære ven. Jeg hører dem på trappen. Jamen, jeg vil spande. Jeg hører det ikke længere hjemme i mit eget hjem. Jamen, ønsker de fordærv det hele for os? Jeg skal nok repræsentere og fylde dit sted. Ja. Her kommer jeg med nogle bøjer, nogle glas og nogle cigarer. Sæt den på bordet, mit barn, og forsvind så. De er også kommet i glansen. Ja. Hej, god aften. Aften, de herskaber. Og velkommen til. Nå, var der lys i entréen i aften? Ja, det er dog utroligt, som Spæ har fået spenderbukserne spændt på, siden han holder lygte i ham. Ja, der sker betydelige ting. Så er det altså sandt? Hvilket, dame? Spæ har taget Petersen. Ja, gud er sandt. Jamen, se dem dog om, her kraft. Ja, død og pine. Man kan sgu godt se, at han er kommet med dame i huset. Jeg har set. Det er alt sammen før. Inde i hendes kommode. Og der står sygbordet. Men gud, dame. Jeg tror, de fælder gråd. Fruen til mig skal sgu altid tude. Hvor er parret for denne? Man klæder sig om. Men jeg er bemyndiget til at byde velkommen. Inden jeg også får en kort stund må trække mig tilbage. Derfor, herr Kraft, men der falder mig noget ind. Hvor må min lille skrædfugl hen i aften? Ja, hun kommer straks. Ja, der var bare et par stænk i noget af hendes egen tøj, hun skulle have taget. Det glæder mig, hun kommer. Ja, jeg under hende virkelig et godt måltid mad. Så, herr Kraft, frøken Sørensen, må jeg byde jer velkommen i dette glædeshus. Og så må jeg også lade dem ene. Her ligger litteratur.
Hvor fanden skal de nu hen? Jeg skal klædes op. Jeg er tilbage om 2 minutter. Ædekat, var Sørensen. Det er sgu da noget godt tøj, det her, var Sørensen. Nå, jeg tror, jeg vil have... Jeg vil tage mig et glas portvin til. De har et med, Sørensen. Og så ligger han sgu cigar. Ja, det er fanden så spag, han river sig. Så stå nu ikke der og mul. Ja, værsgo, tag det nu, pigebarn. Åh, Bollen, kan vi ikke grine lidt? Nå ja, hvad fanden. Skal vi drikke dust? Var det hun ville? Nå, nu behøver hun ikke at stikke op for Petersen. Ja, det var det, der gav mavepine. Er vi nu rigtig forlovet? Ja, ja, vist så for Gud og mennesker, som der står i skriften. Hvor er jeg glad. Nå, Petersen, nu kan hun bare komme og gøre sig vigtig. I fruen til mig at kunne hjælpe med alle nærmeste ens. Det sagde min første kone også om en kusine, hun havde, der lige var blevet forlovet. Nu snakker vi ikke mere om vores første kone. Nej, det bliver der vist ikke værd til. Det ville være løgn, hvis man sagde, at... Du hørte til det svage køn. Ved du det, Sørensen? Ja, jeg er jo så ked af, at jeg er så svær. Det skal du sgu da ikke være. Du tror da ikke, at jeg ville have taget dig, hvis du havde lignet sådan en telefonpæl. Nå, nu drikker vi på vores sundhed. Ja, lad os det. Og når så Petersen kommer og siger, må jeg præsentere min forlovede? Vender jeg mig mod dig og siger tak i lige måde. Skål, madame Kraft. Skål. Hvornår skal vi holde bryllup? Det kan vi da gøre i nat. Nej. Og nu må jeg også gå. Nå, Rammer, du også. Ja, du tror da ikke, jeg vil se sådan her ud, når Petersen kommer i stasen. Gods bevar mig vel. Hvor har jeg mine tanker? Nej. Og så tager jeg Jensen med. Gør det! Nu skal snil fanden også på potten. Farvel. Ja, farvel. Ja, vi ses jo nok igen. Ja, det gør vi. Aha. Også du, min søn, Absalon. Ja. Jeg tør mig et ønske til lykke. Ja, værsgo. Skal vi tage en dram til? Ja, hun har nu et pragtfuldt spejl. Ja, vist så. Ja, hun er godt ved magt. Nej, de misforstår mig. Jeg mener, det arvestykke dame har hængende hjemme på sit værelse. Nå, det der gamle spejl, ja, det kan de sikkert godt få. Men hun holder det lidt dyrt. Kunne de måske lægge et lille ord ind for mig? Ja, det skal vi nok forklare, men nu må vi have en til. Ja, så gerne. Skål, herr Kraft. For at give det livet må tegne sig rigtig lyst for dem. Tak og i lige måde.